I dag i studiet skal det være mere familieagtigt, end det nogensinde har været før. Hvilket ikke er rigtigt, for vi har snakket om det her før. Og så har jeg ingen anelse om, hvad der sker senere i showet. Alt det og intet mindre i Brian Mørk. Sæsjøs. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Rapa Nui. Og hvis du ikke ved, hvad Rapa Nui er, google det, eller bing det, eller hvad du nu har lyst til at gøre. Jeg har for ikke meget mere end 30 sekunder siden sagt, at det her det er et familieshow. Så kan du sidde der og tænke, hvad betyder det? Har du din familie med i studiet? Så siger, nej, det har jeg faktisk ikke. Det kunne godt have gjort, hvis jeg havde lyst til at gå så hele min klan med ind i studiet og gøre det til et familieshow. Men det kunne jeg ikke drømme om at gøre. Det, jeg har gjort derfor, det er i stedet for, det er at invitere gæster i studiet, som begge to har familier. Og det er jo ikke altså unormalt. Næsten alle de gæster, jeg har haft i studiet igennem de sidste 6 år, har haft en eller anden form for familie. På samme måde, som de her to gæster har. Men damer og herrer, det her det bliver anderledes. For de her to gæster, udover at have deres egen familie, som de nogle gange laver pjat og fis for sådan nogle typer er de jo, så... lad mig starte et andet sted. Vi har siden tidernes morgen i Brian Mørk Show startet hver eneste show med et bibelcitat, sendt ind af en af vores lyttere. Og det var jeg lige ved at glemme, som du måske kan mærke på det, jeg sidder og siger nu. Men det må man ikke glemme, fordi så går det hele helt galt. Og nu skal jeg lige finde det her bibelcitat, som er sendt ind af en af vores elskede, flotte og meget modige, stærke lyttere. Og det er sendt ind af Niklas Østergaard Oksen. Og det her bibelcitat, det er Hattehovedernes brev til tastaturkrigerne, vers 15, kor 3, akt 12. Og Puk Elgård sagde, hokus krokus, skynd jer at fjerne fokus. Og jeg skal være ærlig, jeg kan ikke huske, om det er fra det nye eller det gamle testamente. Men nu har vi hørt det, og velkommen til mine to gæster i dag. Valdemar Pustelning. Ja. Velkommen til dig. Tak. Gammel. Altså, du er næsten en fast, installment, en fast, du er en institution i Brian Mørk Show. Ja, det har været, i hvert fald været nogle, nu er det jo snart et år, det er jo snart et år siden, vi har lavet noget sammen faktisk. Er det det? Ja. Men har jeg ligget i dvale så under corona? For det føltes ikke som et år siden. Nej, altså, og lytter... Vi var sgu da på turné sammen i september. Det er ikke et år siden. Det er snart et år siden, ikke? Er det det? Nu har vi maj, ikke? Okay, er det, kan vi sige, det er et halvt år siden? Ja, lidt mere, ikke? Er det det? Jeg kan ikke huske måneder. Hvor mange måneder er det der her? 9. måned til den 5. måned. Det er i hvert fald 8 måneder. Ja, okay. Jamen, jeg er glad for, at du er her nu i hvert fald. Har du talt på, hvor mange gange du var med i Brian Mørk Show? Nej. Har du ikke talt det? Nej, det har hvorfor jeg ikke. Hvorfor har du ikke skrevet det ned? Fordi jeg startede, og så stoppede det på et tidspunkt, jeg ikke kunne tælle længere. Nå, men du kan jeg jo havde flere tæer. Du kan jo gå ind på hjemmesiden, og så kan du gå fra starten af for 6 år siden, og så bare begynde at tælle, hvor mange. Jamen, det er også mange afsnit. Hvor mange afsnit har du lavet, Brian? Er Brian Mørk Show? Ja. Eller bare alle afsnit i alt? Bare afsnit generelt. Jeg har lavet mange afsnit af alle mulige ting. Hvor mange afsnit i livet har du lavet? Er Brian Mørk Show? Ja. Podcasten eller også TV-braven? Podcasten. Okay, også liveshowsene? Eller ja, kun podcasten? Ja, også liveshows. Også de liveshows, der ikke er blevet optaget, men ikke er blevet udgivet? Eller det? Okay. Jeg tror, det er 340 eller sådan noget. 50? 35? Jeg tror, 335? 335. Jeg tror, det føles som om, jeg har været med 334. Også for lytterne. Ja. Der er mange, der skriver ind og siger, har Valdemar været med nok nu? Der var en af dine lytter, der skrev og sagde, nu det bliver godt nok ved med at være spændende at høre om, at Valdemar Pusten ikke har lavet flere shows. Og det jeg ved godt, at det er sjovt, at folk er søde. Jeg kan godt mærke, det stak bare lige i hjertet. Okay, jeg har læst andre kommentarer fra lytter, som siger, at Valdemar Pusten ikke, han er altid skæg, og det er glad for, at han er med. Ja. Og det er jeg selvfølgelig også. Men det er jo ikke kun dig, der her i dag. Nej, der er også en gæst, der har været med kun en enkelt gang. Er det? Nej, 2 gange. Har du gået med 2 gange? En, tror jeg. Du skal tættere på mikrofonen, Sonny. En, du optræder, du lever af optræder, du skal tættere på mikrofonen. Jeg plejer headset på. Sonny Kagar, velkommen til dig. Tak for det. Skal jeg så ud og købe et headset, bare i den, altså, hvis du skal være med i show? Ja, så har jeg kan have det hængende på væggen her. Så er der også Sonnys headset. Ja, det er jo så at gøre nu så. De der sådan, sjældne gange. Velkommen tilbage. Tak. Du var med sidste gang, da du... var det dengang, vi skulle lave shows på Comedy School sammen med Wilson? Ja. Tror jeg. Og det var lige før coronaen. Altså, jeg husker, vi sad og lavede sjov med det. Gud, ja, det gjorde vi sgu da. Vi sad og snakke om. Og ja. Det var mig, der havde taget det med for Wuhan. Ja, det er rigtigt. Så det er et år siden. Ja. Det er over et år siden. Det var et år siden. Ja, hold da kæft. Disse tider. Har du haft travlt her i corona? Ja, altså vi havde lige en periode, hvor de åbnede op, og så havde vi faktisk en hel masse af de her familieshows. Du skal ikke snakke med dem nu. Det skal jeg fortælle lige om lidt, hvad jeg er. Så skal bare sige, at du har lavet en masse shows. Jeg har lavet en masse shows. Ja, har du ikke det? Også online. Du har lavet mange online shows? Ja. Jeg har lavet 3. Jeg har lavet 3 shows. Det var ikke så meget. Og som jo øvrigt var en stor succes.
Det fortalte jeg dig. Ja, det er det, du har arrangeret. Ja, det er jeg arrangeret. Ja, det var stand-up. Det er det eneste stand-up show, jeg lavede online. Det er sådan noget banko bingo noget med Anders Fjersted. Men jeg lavede et stand-up show, det var det, du arrangerede. Ja. Var det en kæmpe succes? Ja, det var det. Fordi, hvad det, jeg lagde mærke til? Nej. Det var, jeg gik ind og kiggede på, dagen efter gik ind og kiggede på kommentarerne, ikke, på Facebook, hvad folk havde skrevet under eventen. Og der stod der øverst op, at der var sådan med 150 kommentarer. Og så gik jeg ind og kiggede, og så var der måske 15 kommentarer. Så tænkte jeg, wait a minute. Så din antagelse fra starten af er, at der har været i hvert fald 135 kommentarer, som har været, Brian Mørk, Det er det eneste, den eneste måde, jeg kan tolke det på, det er, at der har været vanvittigt mange, som folk så har været inde og sige, mute, eller slet, eller slet, eller hvad det gør. Der var masser af der så det, og folk var glade. Der var mange, der så det, ja. Men vi kan jo ikke vide, om de var glade, dem der så det. Det var de. Det er dem, der betalte for det. Ved du hvad? Jeg optrådte sammen med Mikkel Rask. Det kan være, at de kunne lide ham. Det er en god, det er han er en god komiker. Han er jo skændig. Men vi har jo faktisk, for at snakke om, nu har du allerede breached the subject, Sonny. Vi snakker om familieshows. Og før vi kommer så langt, så skal vi, og det er også en ting, vi har gjort siden tidernes morgen, og det her, det er ikke særlig familieagtigt, det er nødt til at sige. Så hvis du allerede sidder hjemme i stuen og har samlet hele familien med små børn omkring radioen, radioapparatet, så skal du gende dem væk igen, fordi nu bliver det lidt smule frækt, fordi jeg er nødt til at spørge, som jeg har gjort utallige gange før. Vil du så snakke om, hvem vi ikke har haft en trekant med? Og jeg kan jo lige starte her. Jeg har aldrig haft en trekant med Susse Vold og Jimmy Lyngvild. Aldrig nogensinde. Valdemar Pusselnik, hvem har du aldrig haft en trekant med? Hvor skal vi starte fra? Fra en ende af med min kone? Mm-hmm. Det har jeg aldrig. Nej. Men der er nødt til at være en til med, jo. Der er jo en til at være... Jeg er i tvivl om, jeg med dig, men jeg tror det ikke. Nej. Nej, ikke med Nico. I har været så fulde med en af turene der, ikke, du ikke kan huske, du har været sammen med Brian Mørk. Det kunne vi godt have været. Bortset fra, at jeg ikke drikker... Bortset fra, at du ikke drikker alkohol. Så du vil vide det. Jeg vil vide det. Men jeg siger ingenting. Min mund er lukket med syv sejl. Ask Roskholm. Du har aldrig haft en trekant med Ask Roskholm? Nej. Det var satans. Det har man heller aldrig. Nå, sådan kan jeg gøre. Hvem har du aldrig haft en trekant med? Jeg er jo asiat. Der har mange trekanter. Det forstår jeg simpelthen ikke, hvad du mener med. Er der flere trekanter for asiater? Nej, det er rigtig god mulighed. Hvem har du aldrig haft en trekant med? Min kone. Også din kone? Ja, hun, og Valdemars kone? Hende har jeg til gengæld. Og heller ikke Valdemars kone. Okay, så du har aldrig haft en trekant med din kone og Valdemars kone? Nej. Jamen, så er det ud af verden. Så har vi snakket om det. Og så kan vi komme til det familieshowsting. Fordi der sker det, mine damer og herrer, at, og det her det er mirakuløst. Comedy Zoo. Det legendariske Comedy Zoo, du sikkert har set i fjernsyn og hørt om i historier, det åbner op igen efter en lang, lang dvale. Og det gør det den 6. maj. Hvis jeg husker rigtigt. Ja, det gør det faktisk. Husker det, ja. Og det betyder selvfølgelig, at showsene starter, og komikerne kommer tilbage til scenen, og der er en masse af shows, som du kender fra Comedy Zoo. Alle komikerne går ind og laver shows, og det bliver pisse fedt. Det er skideskægt. Der er noget, der er anderledes i forhold til alle de andre shows, og det er det, som I laver sammen med nogle andre mennesker. Ja. Prøv lige at forklare mig helt hurtigt, hvad det er. Jamen, det er jo, vi hos Comedy Klubben samarbejder med Comedy Zoo, laver familieshows. Det er dig, der er Comedy Klubben, ikke? Det er mig, der er Comedy Klubben. Ja. Og nogle andre. Men ja, vi laver familieshows på Comedy Zoo alle weekender og helligdage fra den 8. maj og frem. Alle weekender? Alle weekends, altså alle lørdag, søndag og helligdage laver vi familieshows for børn fra 6 til 13 og deres forældre. Og det gør du sammen med sådan nogle typer som Sonny, for eksempel? Det gør nemlig som sådan nogle dygtige folk, sjove folk som Sonny, fordi vi fandt ud af i løbet af nedlukningen at sidste sommer, at det kunne være skægt at lave noget for børn, og fordi der er masser, som er sjove at optræde, og vi det er skideskægt at optræde for børn. Så derfor så havde vi blandt andet Sonny med, og vi havde improspillere og andre tryllekunstnere også, og musikere og alt muligt. Og komikere, som har været ude og optræde en hel masse for børn i løbet af efteråret. Og nu, når der så bliver åbnet op igen, så gør vi det helt en gang til. Og Sonny, du var også med sidste gang, ikke? Jo. Så har du meget erfaring med optræde for børn? Ja, det har jeg. Altså, jeg optræder faktisk for voksne og firmafester og sådan. Men der er noget fantastisk ved at optræde for børn, fordi de er så umiddelbare og plus... Altså, alle shows er bare fuldstændig anderledes. Altså, når man optræder for voksne, så ved man lidt, at de går den her retning, og de gør ikke noget, der er uforudset. Men med børn, altså, der skal man bare være klar på at improvisere. Så det er sådan en mega god træning. Men vi erfarede ligesom også, at det var
altså både børnene var rigtig, rigtig, rigtig godt underholdt, men de voksne var også rigtig, rigtig godt underholdt. Jamen, jeg skulle nemlig til at sige, fordi du er jo, og hvis man ikke kender Sonic Akara, og det burde man egentlig gøre, så er du tryllekunstner, ja, blandt andet, og lommetyv, og triktyv, og du er også det, der hedder en, ja, hvad er det, han kalder det ham der? Med brillerne, der kan få folk til at holde op med at ryge. Hvad er det, man... Hvad sådan en, du er også noget hypnose. Ja. Mentalist. Ja, ja. Du laver også mentalist-tricks og sådan noget. Ja, ja. Du er en brainiac ud i alt det, som vi andre tror er magi på en eller anden måde. Og jeg ville have troet... Magic. Ja, det er magic. Og jeg ville have troet, at det var nemmere at lave magic. For små børn er for voksne. Men voksne er simpelthen nemmere at lave magic. Børn er faktisk meget mere logisk tænkende. Ja, fordi man som voksen, så får man en hel masse teorier omkring, hvordan det må være... Man kan gøre sådan og sådan og sådan, hvor børn bare sådan, hvad er det, du har i lommen? Get away. Ja, det er også, at du har en stor ting i lommen, ja, lige der stikker ud. Tryllestav. I lavede så man kan lave børn med. Var det det, du ville sige? Er det det, du mener? Fordi det er usmageligt, vil jeg sige. Ja, det er lidt. I lavede en røvfuld shows sidste gang her i efteråret, som gik pissegodt. Og ideen er jo, at man som forældre tager sine børn med ned og ser showet. Mm. Jeg er nødt til at sige, som en forælder, der har børn, flere af dem, man har ikke noget at lave. Der er ikke noget at lave. Nej. Fordi, jeg kan sige med mine børn, vi har været på alle museumer i Danmark flere gange. Vi har været på alle zoologiske haver, også små lokale zoologiske haver i Sønder Rønsø, eller sådan noget, hvor der sidder tre kaniner og en ged. Vi har været alle steder, vi har været på alle eksperimentarier, vi har været i alle bygger, vi har været oplevet alt. At tage ud og kunne opleve tryl og stand-up og impro med sine børn på en helligdag. Det vil sige, hvorfor? Og nu er jeg nødt til, og det kigger direkte på jer to. Hvorfor har man ikke det i Kalundborg? Fordi det kunne man da godt have brugt i Kalundborg, lad mig sige det sådan. Jamen, og det vil sige, vi skal faktisk i løbet af efteråret også ud og lave det andre steder. Vi kommer lidt ud i landet også. Kalundborg, og mere og mere. Ikke Kalundborg. Nej. Det skal helst være nogle børn, som... og lytte efter. Ja, ja. Ja, det var i Kalundborg. Var du med der? Ja, ja, det er sindssygt. Jeg har været i Kalundborg lige. Ja, ja. Meget søde mennesker i Kalundborg. Det siger noget om, at det er en god idé at tage med dine børn, for eksempel. Ikke? Ja. Der kom en og bare afleverede sin unge. Det er børnehaven, ikke? Han havde købt billetter, og så sagde han, jeg skal lige ud og hente noget. Fucking store. Ja. Det var Kalundborg. Så, og på et tidspunkt, mens nogle af de andre var på, jeg er vært, så var jeg nødt til at gå ind og sætte mig ved siden af de der børn, for ligesom at sige, det går ikke. Altså, du skal ikke op på scenen. Du skal blive her. Så jeg sad ved siden af dem, jeg op på scenen og var vært, og så gik jeg ned igen bagefter og satte mig ved siden af dem. Så du var pædagog den aften? Ja, det var jeg. Ej, hvor det men det er jo langt i fast. Altså, faktisk vil jeg sige, det, noget af det fedeste, det er jo, synes jeg, at se forældre og børn grine sammen. Ja, altså, ja, det ved jeg har en på 7 år. Så det der med at få... Altså, for det første synes jeg, det er fedt at få dem selv til at grine, men at opleve, at der er noget, de griner af, og man kan grine sammen med dem, det synes jeg er skide fedt. Ja, altså, ja. Kan vi lige hurtigt nævne, hvem er det udover jer to? Det er jo en masse improspillere, blandt andet Sissi de Vries, som er fra, man kender måske fra den lalleglade brigade. Ja, eller fra Brian Mørkshow. Og Ollefars, hvad hedder det? Ollefars Brødrebil. Ja, præcis. Hendes podcast, ja. Hendes podcast, som er en børnepodcast. Men mest som nok kender man nok fra Brian Mørkshow, tror jeg. For Brian Mørkshow, ja. Hun er en meget, meget dygtig, sjov improspiller. Ja. Vi har Anders Andresen som tryller, og vi har Anders Lilleøre og Kim Andersen. De er også tryllere. Ja. Og Kim Andersen også med i Brian Mørkshow. Og han har også været med i Brian Mørkshow. Ja, ja. Palle Birk, som er pisse sjov improspiller, er også med. Han er også med i Brian Mørkshow. Måske, vi har faktisk impro-rap, freestyle-rap, fordi Klaskefar, som han hedder Frederik, men han er... Klaskefar. Ja. Han laver sådan freestyle-rap med børnene. Og så giver de ham input til det, han skal freestyle-rap over. Så der er fuld smæk på. Hvad fanden for... Okay, for det var dreng, ikke? Og det var godt nok tilbage i 70'erne og start 80'erne, ikke? Der var børneunderholdning ikke helt så fedt, hvis jeg husker tilbage. Altså, jeg kan huske, at vi var sådan noget børneteater på et tidspunkt. Og det var sådan noget med hånddukker. og et eventyr. Hvorfor var der ikke... Hvorfor er det blevet så meget federe? Jamen, jeg tror jo, at... Er det, fordi børn er blevet mere krævende, eller hvad? Var vi ikke bare dumme, naive børn, der bare sad helt glade med en tv-kanal? Og så var glad for, at der var en hånddukker, der var en prins?
Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvorfor... Jeg tror, at Valdemar har været så vild at finde en hel masse forskellige mennesker, som bare er fantastisk dygtige. jeg lagde lige værk til før. Flotte. Af tryllekunstner, der var Anders Lilleøre, Anders Andresen og Kim Andersen. Ja. Så det er altså noget med Anders, og så er der mig, der hedder Sonny. Ja. Sonny Andersen. Ja, du skal give navn. Men du er det eksotiske, mest magiske indslag. Ja, du er det mest magiske, det vil jeg sige. Tak. Det er mig, der gør rent efter, så det er brug for mig. Det er wax on, wax off. Og det er jeg ting igen, hva'? Men altså, grundlæggende, så er det jo, altså, for det der med, at vi sætter det sammen, det var en time, og vi kører alle dage kl. 11 og kl. 13, og der er tryk på, altså fordi der er ligesom, der er fire forskellige ting på hver show. Så det er også noget med, du ved, når man har børn i den der alder, mellem 6 og 12-13 år. Altså, nogle gange, så kan de godt få lidt, godt gå lidt ild i røven, og man ligesom tænker, nu har jeg siddet i 10 minutter. Men så sker der noget nyt hele tiden. Altså, og det er jo det, vi ligesom har fundet ud af, at det fungerer. Fordi så kan det godt være, at der er en, der sidder og tænker, den der due, han har haft den i lommen hele tiden. Men så går der jo 10 minutter, og så sker der noget andet. Det går med mindre end 10 minutter, ikke? Der sker jo noget nyt hele tiden. Er det ikke det, du prøver at sige? Der sker noget nyt hele tiden, ikke? Ja. Jo, altså, kommer sådan en ny aks ind. Jeg har jo selv haft mine børn med ind at se det her, og de er også bare sådan, åh, hvor er det fedt, der sker bare hele tiden noget forskelligt. Ja. Altså, også fordi, at freestyle-rapperen, der er det jo en forskellig, der er jo forskellige historier, der kommer ud hele tiden, fordi folk kaster forskellige ord op, og dem, der improviserer, der det er altså virkelig sjovt, altså. Ja, og som begge to selv siger, at det må være fedt, og som forældre at kunne tage ind og se noget, man selv vil synes er underholdning. Fordi jeg, igen, som forældre, der er der mange gange, hvor jeg har haft lyst til at trække en kuglepind op i lommen og dolke mig selv i kæben, hvor jeg har siddet i en eller anden biograf og skulle tvinge mig selv igennem min søsters børn eller far til fire eller et eller andet. Ja. Fuck! Hvor man bare tænker, at det her, det er kun lavet for, at mennesker, der er voksne, skal begynde at drikke. Ja. Men det er faktisk det, vil sige, det fedeste, vi oplevede sidste sommer, det var et show, vi lavede i Give af alle steder, som er et vildt dejligt sted. Men der oplevede vi simpelthen, at vi fik en dreng på sådan en 6-7 år til at grine så meget, han faldt ned stolen. Altså, og bare se på hans mor, der sad ved siden af, hun havde det her sjovt det der, ikke? Altså, fordi det er bare så fedt, at når dine unger hygger sig, så hygger du dig også selv. Altså, det var, altså, der vil sige, der kom jeg sådan godt tilfreds hjem fra arbejde, og tænkte, ham der, han slog sig. Altså. Og det gode er jo, at som sagt, det er formiddag eftermiddag, hvad det siger, der er to shows hver lørdag søndag og hver hele dag. Ja. Og det er klokken hvad, siger du? 11 og 13. 11 og 13, det er fucking perfekt. Og det var en time. Er noget, at... og igen, jeg vil sige, det er misundelse. Jeg brænder lidt af misundelseshad, fordi jeg ikke har haft den her mulighed med mine børn. Og nu er de blevet for gamle, jo. Ja, det er lidt. Vi kan godt skaffe dig ind. Og I kan godt skaffe mig ind, simpelthen. Ja, vi åbner bare bagdøren, Brian. Det kommer du lidt. Det kommer du snit ind med dine børn. Jeg tror, min datter på 18, hvis synes, det er... Ja, hun vil nok heller lave noget andet, tror jeg. Måske, hvis synes, måske. Det er. Jeg tager hende sgu med. Jeg tager en kraft. Hun er jo fra Kalundborg, hun skal jo også snart have nogle børn. Hvad er det for en fordom? Du snakkede om Give, og så sagde du, at det var et dejligt sted. Og så siger du, Kalundborg, det er et sted, hvor folk får børn, når de er 18. Det er ikke noget galt med at få børn, når de er 18. Det er der da. Det er da frygteligt. Det er der sgu meget. Mine forældre var 18, begge to. Og se, hvor der kom ud af det. Ja, det kan jeg godt se. Det er ikke så godt. Nej, det skal man sgu ikke gøre. Og slet ikke min datter. Det skal jo. Det kommer... altså... Hun skal da have børn lige så... Okay, jeg fik mit første barn, da jeg var... Hvor gammel var jeg? Hvis hun er 18, og du er omkring 75 nu, ikke? Jo. Altså. Så vil jeg ret gammel stadig. Nå, i hvert fald, jeg er misundelig over, at der ikke var det sjoveste, dengang mine børn var lidt mindre. Ja. Jeg har også stadig en datter på 11, hende kan jeg jo godt tage med. Yep. Ja, det kan man synes, det er pisseskægt. Det tror jeg. Nå, jamen det tror jeg sgu, jeg vil gøre så. Må man sige en sidste ting? Jeg må sige mere end det. Hvorfor skal det være en sidste ting? Det behøver ikke være en sidste ting. Jeg vil sige, man kan finde billetterne på comedysu.dk, men vi har faktisk gjort det, som vi også gjorde i efteråret, det er, at hvis der er nogle familier, som kommer ud af corona og er en lille smule trængt på pengepungen, fordi det er sådan en ekstra ting, vi har besluttet at gøre, for vi får støtte til shows og sådan noget. Det er også min familie. Du tyder beskriver min familie også lige. Ja, nå, men altså, så vi giver 20 billetter, 20 fribilletter til hver show. What? Til familier, som har brug for en hånd. Eller har lidt svært ved at få pengene til at slå til. Hvordan føler man ud af, hvem de er? Det kan man, jamen det er efter sådan et tillidsprincip. Ja, ja. Så man kan gå ind på comedyklubben.dk/comedy for alle, og så kan man reservere en af de 20 billetter til hver show.
Og hvis man sidder og tænker, at jeg har råd til billetter, så køb en billet. Det er fint. Det går, for skyld, køb billet, ikke? Gå ind på Comedy Zoo og hjemmeside og find det der. Men ellers så send dem i retning af nogen, som har brug for det. Hold da kæft. Ja. Sikke en gæsthus, mand. Ja, det, vi synes, det, vi er meget, meget glade for, at Kulturministeriet har lavet nogle muligheder for, at vi kan lave nogle ekstra ting nu. Ja. Og så vil vi gerne give noget tilbage. Wow, jamen så håber jeg, at de mennesker hører den her podcast. Ja. Det gør de jo. Jamen, og det kan godt være, man ikke tænker, det er jo ikke lige mig, men så er det måske nogen, du kender, der soloforældre, som er lidt presset. Ja, en eller anden single far, og mor, der sidder derude med to unger, og tænker, hvad fanden skal jeg lave på lørdag? Ja, mørk. Som har en på 11, og tænker... Men vi kan ikke sove længere, far. Sov bare længere nu. Men klokken er 12. Sov. Det skal man kraftigt gøre. Det er jer to og en bunke andre impro-skuespillere. Mange har med i Brian Mørk Show, og tryllekunstnere og rap. Og det er en times underholdning, hvor du kan lave noget med dine unger, efter I har spist lørdags, søndags, helgedags, morgenmads brunch. Ja. Så er der vel ikke mere. Har I mere at snakke om? Næh. Skal vi med? Det bekommer de sig hver gang, og så tager I på noget tur rundt i landet senere. Er det lidt sådan der? Ja, det gør vi. Jamen så super fedt for folk, der bor tæt på København. Det er vel det eneste, jeg kan sige. Så folk, der sidder på Fyn og Bornholm og Færøerne, og Kalundborg for næste skyld, de må bare sidde og sige, nå, jamen det... Jeg kendte faktisk en, der kom hele vejen fra Fyn af og havde sin datter med. Hele vejen fra Fyn? Hele vejen? En lange rejse. Men i virkeligheden er det jo ret langt for at se til året. Ja, for at se til året. Tillykke til jer. Københavner og folk i nærområdet. Det er jo altid, at I får alle goderne, kan man sige. Vi holder en god pause. Kan I blive engel, eller skal I skride, når jeg skal? Jeg skal afsted. Du skal skride? Vi skal hjem og forberede. Vi har show om en uge. Gud, det er lige om lidt. Ja, Jesus. Kan du blive engel, så, Sonny? Nej, kan det? Det kan du ikke. Nej, det kan du ikke. Nej, okay. Kan du ikke blive engel? Nej. Jo, det kan du godt. Okay. Please blive hængende. Surprise. Hvis du ikke bliver hængende, så er der en lille chance for, at jeg skal sidde her i studiet alene den næste halve time. Okay, og det synes jeg er nederen. Jeg bliver hængende. Det er godt. Kan jeg det i en pose? Vi ses, Valdemar. Ha' det dejligt. Hey, jo. Som noget sådan helt nyt, så har vi her på Brian Mørk Show lavet et slags samarbejde med Comedy Klubben. Comedy Klubben, det er det, du lige har hørt om med Valdemar Pusling. Fordi Comedy Klubben, de står for at sætte en masse shows op på spillesteder rundt omkring i hele landet og sådan noget. Det har vi snakket om før. Og de booker komikere ud til events, og de laver de her familieshows, og så er det faktisk dem, der arrangerede min Brian Mørk Show-tur sidste år. Og forhåbentlig gør det igen snart. Det har vi lidt snakket om, at vi måske skulle til landet rundt igen. Men her i alle weekender i maj og juni, der laver det jo de her familieshows på Comedy Zoo i København, som vi lige har snakket om. Og hvis du køber en billet til dig og dine unger, så støtter du Comedy Klubben med deres shows. Og på en måde støtter du så også Brian Mørk Show faktisk. Fordi vi vil gerne ud og lave flere af de her Brian Mørk shows, turnéer. Og du kan købe billetterne til de der familieshows ind på comedysue.dk. Og ja, du ved, det er komik for børn, impro for børn, rap og tryl for børn og sådan noget. Alting, vi lige har snakket om. Så brug dine weekender og helligdage fornuftigt sammen med dine børn og tag ind på Comedy Zoo. Det har været lukket i meget lang tid. Vi er suverænt glade for, at det er åbnet igen. Så vi håber, vi ses derinde, dig og dine unger. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Mit navn er stadig Rapa Nui, og hvis du ikke har googlet det siden sidst, så du ikke har haft tid til det. Altså, jeg har jo lige nævnt det. Det er jo ikke meget mere end 20 minutter siden. Men du burde google det. Du bliver klog af det. Og der er også en film, der hedder det. Og jeg har lige haft besøg af, og nu fik jeg et underligt blik fra en af mine gæster. Der er en film, der hedder Rapa Nui, og den handler om... Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvad den handler om. Men der er en film, der hedder Rapa Nui. Det er ikke det, du skal google. Du skal google, hvad det er ellers. Jeg har lige haft besøg af Valdemar Pustelnik og Sonika Gara, som laver shows for hele familien alle lørdag og helligdage, hvilket betyder også søndag, i løbet af maj måned. Valdemar, han skulle skride. Han havde for travlt, simpelthen. Han var for vigtig med et eller andet. Sonik, gudskelov, var du ikke så vigtig og travl, at du var nødt til at gå. Du bliver her sammen med mig. Jeg bliver hyggelig. Det er jeg simpelthen så glad for, fordi vi har nemlig en gæst, som har ikke ulig Valdemar Pustelnik været gæst i showet forholdsvis mange gange. En gammel ven af Brian Mørk Show. Velkommen tilbage til en form for legende. Mikke, velkommen til dig. Moin. Moin. Mikke, du har været gæst i showet mange gange. Hvis man ikke har hørt alle afsnit af Brian Mørk Show, og jeg tror, der sidder måske en håndfuld mennesker derude, der ikke har hørt hvert eneste afsnit. Nej. Af Brian.
Primærk Show. Ja, du har vel efterhånden lavet en 3-4.000 afsnit? 3-4.000 ja. Afsnit af Primærk Show, der er blevet produceret og udgivet. Ja. Og du var med i hvert fald en håndfuld af dem, tror jeg. Ja, ja, en lille bitte hånd. Helt tilbage fra starten af. Sådan en fuglehånd med, ja, med en 3-4 fingre på. Ja. Hedder det fingre på fugle? Ja, ja. Ja. Fuglefingre. Fuglefingre. Ja. Og du er tilbage nu. Kan du hurtigt få dem, den lille håndfuld mennesker, der sidder derude, en menneskehåndfuld, mennesker, der sidder derude, der ikke ved, hvad dit gebet er. Kan du prøve at forklare mig helt hurtigt, hvad det er? Jo, men vi har jo i mange, mange år drevet en tyvbande, hvor vi tager rundt og stjæler for folk. Ja, du er huggetyv, ikke? Men med mig og min drenge, som har haft en rigtig fin forretning i mange, mange år. Ja. Og det er jo så ved at være slut nu. Men vi håber på, at den her genåbning kommer til at blive en form for renaissance for os, ikke? Du har en 20-bande med drenge, ligesom, ja, Fagin fra Oliver Twist. Ja, det har vi, ja. Og det er det godt. Og hvis du ikke kan huske det her, så kan jeg fortælle, at allerførste gang, du var med, der fandt vi ud af, at både Torben Chris, og det kan jeg fortælle til dig, Sonny, både Torben Chris og Thomas Hartmann er vokset op som drenge i Mikkes bande her. Ja. Helt tilbage i, dengang de var drenge. Og det er jo ved at være nogle år siden. Ja. Så du har altså generationer af børn. Det er mange, mange har stjålet for dig, ikke? Ja, der har stjålet for mig og samlet værdier sammen, samlet til mit MPA. Og det er både, så vidt jeg husker, og du må rette mig, hvis jeg tager fejl, det er både indbrud i huse og lommetyverier og alt sådan noget. Det er alt muligt, ja. Alt muligt, og det, vi kan jo mærke... Smuglerier kan jeg også huske, der var noget smuglerier. Vi har smuglet en del, ja. Så vi er alle mulige former for kriminalitet, men primært tyveri, ja, som vi har gørt i. Og så er der noget med fugle. Forklar mig lige, hvad det er. Ja, men vi opdrager jo alle vores drenge som fugle. Ja. Fordi det er en del af maskeringen, når vi går ud til folk. Så kan vi komme ind i folks hjem som fugle, eller bare sætte udenfor og kigge ind i deres vinduer som fugle, ja, og holde øje med dem. Det er det ikke. Så du klæder drengene ud som fugle? Ja. Og du er selv klædt ud som fugle? Jeg er selv klædt ud som fugle. Men nu siger du selv, jeg er vokset op som fugle. Ja. Ja. Nu siger du selv lige noget, som jeg havde glemt, eller som vi aldrig har talt om. Du siger, du opdrager dem som fugle. Ja. Hvordan gør du det? Jamen, det er jo det er jo en lang og kostbar proces. Handler om at fremavle drenge, som fremelsker de egenskaber i dem, som er mest fugleagtige. Ja. Og det er jo blandt andet skadens kærlighed til glimtende sejr. Ja, ja, selvfølgelig skaden, ja. Ja, ja. Men ja, det skaden er vel ikke den eneste fugl, nej, som vi prøver at emulere. Træskonæbet er også en, som vi prøver at emulere en del. Ja. En dum pap. En dum pap, ja. Ja. Og andre fugle, ja. Og så tager vi de forskellige træk, som de fugle har. Så tager vi de træk, som fugle, ja, har, og bruger dem til at finde ud af, hvordan vi kan stjæle mere. Og det er grund til, at du tager små drenge, det er fordi, at de kan blive simpelthen dygtige, hvis man starter fra en ung alder. Og nu kan jeg så spørge dig, Sonny Gagar. Du er jo også, ud over at være tryllekunstner, som jeg nævnte tidligere, er du også en trænet lommetyv. Ja, jeg er specialist i triktyveri. Du triktyveri? Triktyveri, er det ikke sådan, at man siger, at jeg er hjemmehjælpen? Ja, men det er triktyveri. Så lommetyveri er jo det her, men når man bruger et trick for ligesom at vinde sig ind på en person og stjæle noget her, så der er triktyveri på bolig, og så er der triktyveri på gader og stræder. Kan man okay, sige. Men vil du så sige, at i Die Hard, så er det et triktyveri, at han, hans grupper, han lyver om, hvad det egentlig er, han vil. Ja. Det, han gerne vil, det er at komme ind i boksen. Ja. Men han lader, som han er terrorist. Ja, så er det en form for trick-teori. Så det er trick-teori. Ja. Så Die Hard er trick-teori også. Ja. Okay, jamen, det vidste jeg faktisk ikke. Det kom bag på mig. Men det, jeg gerne vil frem til, det var, at når Mikke her træner sine 20 fra helt fra barns ben af, så kan de vel nå at blive sindssygt dygtige. Ikke? Hvor gammel var du, da du begyndte at være trick-teori? Altså, jeg blev kidnappet af nogle cigøjner, da jeg var barn. Og, frygtelig historie. Ja, ja. Kan også, jeg får helt. Men hvor gammel var du, da du begyndte at stjæle? Ja. Eller da du begyndte at øve dig? Der var jeg sådan... Jeg kan huske, at jeg gik i 4. klasse. Der tror jeg, at jeg stjal mit første ur for min bedste ven, Jes. I 4. klasse? Hvor gammel er man i 4. klasse? Der er man 10. Ja, ja. 10 år gammel, ikke? 10-11 år. Det er en god alder at, ja, ja, starte i. Ja. Ja. Og der var simpelthen... Ved at på trick-teori for Jens? Ja. For Jes og jeg var der, så han har fået sådan en sejt bøllebob ud af sin far, så tænkte jeg, gud, jeg kan tage det. Så prøvede jeg sådan at stjæle det, hvor vi sådan slås rundt for sjovt på legepladsen, og så en mange forsøg senere, så lykkedes det mig at få ud af, og så kiggede jeg sådan på ham, og han har ikke opdaget det, så tænkte jeg sådan... Var det fordi, du havde slået ham ud? Nej, det var det. Og så siger jeg så, Jes, hvad er klokken?
Og så kigger han på sit bare håndled, og så, mit ur, og så siger jeg, det her, og så tror jeg, han vil blive sur, og så gav han mig et kæmpe kram, så tænker jeg, wow. What, du vil gerne kramme, ikke? Ja, så stjæler jeg bare for at få krammer. Ja. Så det er jo simpelthen så sympatisk, som noget kan være. Ja. Men her, der har vi jo Sonny, som har trænet selv, siden han var ganske lille. Mm. Er det dig, der lærer drengene at være lommetyve? Altså, ja. Hvor gammel var du, da du startede? Jeg har vel været været lige ude af ægget, så jeg har været ganske lille. Helt lille, ikke? Ja. Men aldersmæssigt? Ja, en 3-4 år. Hold da kæft, ja. Jamen, det er meget, meget småt. Det er meget småt. Og du blev en af Danmarks bedste 20. Jeg blev i hvert fald en af dem, der stjal mest. Ja. Og det er ikke det samme som at være ivrig, det kan også være bare en ivrig. Nogle gange handler det om at være listig, jo. Ja. Det handler jo ikke nødvendigvis om at være dygtig. Det er jo også, det handler jo om at forsøge at stjæle så meget, at du har en, i hvert fald, at hvis en 1% lykkes, så har du stadig stjålet ret meget. Ja. Altså. Så har man også travlt, ikke? Ja, du skal forsøge at stjæle 100 uger, og så har du 1 uge. Så har man 1 uge, ikke? Ja. Men det føles lidt som, at der er meget spildtid, så, ikke? Ja, men det er jo, vi har jo ikke anden tid, når vi er fugle, jo. Nej, det kommer ikke. Altså, så... Før jeg vil snakke om, hvordan I har haft det her under corona, vil I høre, er du ikke ved at være oppe i årene, Mikkel? Hvor gammel er du nu? Jeg er vel ved at være en 3-84 nu. 3-84 år gammel. Så er det ikke svært? Du har lidt kroget... Jo, for fugle er det meget gammelt. Ja, du har kroget fingre, så ikke? Ja. Har du gigt i de lapper der? Eller hvad? Nej, dem har jeg lavet mine fingre på den måde, for bedre at kunne sidde på... På telefonpæle og el-ledning og sådan noget. Ja, okay. Ja. Men det, jeg tænker på, det er der ikke på et tidspunkt, hvor du er nødt til at trække tilbage og få en ny ind i stallen, der kan lære de små drenge at være 20? Jamen, det har vi jo været ude og kigge efter. Og ja. Det kan godt være, at sådan en som Sonny, han er vel ved... For han er jo god ved han er god med børn, og han er god til selv at ligne et barn, og måske, hvis vi... Hvis vi hjælper ham, så kan han også ligne en lille fugl, måske. Nu siger du, at han bare fordi han er ikke lige så høj som dig og mig, er det derfor, du synes, han ligner et... Ja, det er det. Ja, ja, det er det, jeg mener. Aha, ja. Jeg kan jo også mit tøj hen som Audis børneafdeling. Du skal ikke købe det, jo. Du skal jo stjæle det. Altså, det er der, ikke, hvor jeg kan mærke, der er noget, hvor man tænker, nah, han er... Så erfaren er han ikke. Hvis han går og køber ting, så... Altså... Det er en lampe, der lyser det, jeg tænker. Hvordan skal du nogensinde lære de unge drenge, at de skal stjæle ting, hvis du samtidig går rundt med, at de siger, jeg har et Mastercard. Kan jeg bare få det på, få det på beløbet? Hvad hvis han har stjålet Mastercard? Det er bedre. Der er sådan, det har vi. Ja. Og det kan han. Jeg har set Sonny stjæle sådan nogle ting, nemlig. Og pengepunge og alle sådan nogle dyre uger, den slags. Og det kan man jo bytte til goder, tænker jeg. Det der, ja. Det er noget med at være smart. Jeg har jo også her under coronaen, hvor der ikke har været så mange trylleshows her, der er jo også ligesom, og har faktisk også gjort lidt før, nu indrømmer jeg det her under Brian Mørks podcast her, og det, når der ikke har været så mange shows, så har jeg simpelthen begyndt at undervise cigøjnerne og de andre kriminelle i, hvordan man stjæler bedre. Det tror jeg simpelthen, ja. Du skal sidde og sige her højt. Det tror jeg simpelthen er en fejltagelse. Jamen, det er jo ligesom for at komme ind. Jeg vil gerne ind og undervise hans børn, jo. Jo, men så kan du pakke det ind på en eller anden måde, fordi altså, politiet lytter til den her podcast helt vildt meget. Jamen, jeg er jo en joker. Det er jo bare for sjovt. Jeg har overvejet, at man kunne... grunden til, at de ikke fanger Mika, det er jo, fordi han er glædet som en fugl, jo. Ja. Altså, du har jo lige sagt dit navn oven i købet. Jamen, jeg kommer jo ind hos dem, og så kan de har I måske en fugle. Påklædning. Ja, vi har kostymer. Vi som har, jeg kan låne. Ja. Er der nogen fugle, som du allerede nu har foretrækket? Jeg har selv en ondulat derhjemme, så måske kunne jeg ligesom... Denne stramme krav lige fra starten af. Han er jo ikke stor. Han er ikke så stor. Ja, men en ondulat, det skal du anstrenge dig for. Ellers så skal vi presse dig. Man kan sige, men ondulaten har også den fordel, at man er vant til at se en ondulat i folks stuer. Så hvis man pludselig ser en undulat hjemme i stuen, tænker man, det er jo der, en undulat skal være. Ikke? Ja. Enten på den australske savanne, eller inde i en stue i Danmark. Mm-hmm. Så det kan man sige, det er måske lidt en fordel. Men, og der skal man huske jo, når man klæder sig ud som undulat og kommer ind i folks hjem, det er vigtigt at sørge for, at man kan komme til at sidde i det bur meget længe. Man skal sørge for, at det er nogen, der skifter bakken. Jeg har nogle gange sættet i 1,5 år i sådan et bur i et hjem, og det bliver en tør
før omgang, ikke? Og, så, ja, og hvad er det for en fugl, du klæder dig så? Der var jeg undulat, jo. Du var undulat også? Jeg har haft en sommer som parkit, hvor det tog meget lang tid at komme ud. Ja. Og det var jeg var en julegave til nogle børn, som ikke har ønsket sig det. Og så sagde jeg det bure i et køkken i omkring 6 måneder. Og de var ikke interesseret i at have en parakit? Nej, de ville ikke have den parakit, jo. Hvad med, hvis jeg var en papegøje? Altså, fordi jeg kan også en lille smule hypnose. Så kunne jeg jo ligesom sige, sov, sov, sov. Og så sover de, og så kommer I hjem. Er det simpelthen hypnotiserer folk? Ja. Sov, sov, sov. Så det... Så tror jeg også, jeg kunne hypnotisere, faktisk. Hvis det er det. Men det er jo ikke noget, I har brugt tidligere, er det det? Nej, hypnose? Ja. Nej, det har vi ikke. For det har kæft, en god idé. Det er meget, meget spændende. Så man kommer ind i folks hjem som en papegøje. Ja. Og med til at sidde og spise aftensmad, så sidder du bare... Sov. Sov. Ja, så øjne. Vær tunge. Og så kan du bare lukke alle drengene ind. Ja, så jeg kom så, gutter. Du skal lige sørge for, at blive lukket ud af buret, før alle falder i søvn først. En stor papegøje, jeg tror. Ja, men en stor papegøje. Altså, en arak er jo... Ja, ellers så finder vi et hus, hvor der ikke er brug for, at vi bor. Ja. Altså, ligesom vores fugl derhjemme flyver oftest frit. Ja. Pludselig en arak er jo bide fingrene af en mand, så den kan vi bare bryde sig fri. Ja, det er rigtigt. Ja, for man kan vel også have farlige fugle. Har I nogensinde overvejet det? Fordi nu kan Sonny jo både hypnotisere og stjæle. Ja. Men en strus er jo livsfarlig, for eksempel. Ja, det er det. Eller en emu, den kan jo åbne buen på en mand med sine klør. Ikke ulig en velociraptor. Men I bruger ikke vold? Nej, vi har ikke brugt meget vold. For det har ikke været nødvendigt, jo. Mm-hmm. Altså, vi har afholdt os fra at dræbe folk, og nogle gange har det været nødvendigt at dræbe nogle forældre, når vi tager deres børn, men ellers så har vi afholdt os fra det. Ja. Det har ikke været nødvendigt. Det har lykkedes os at stjæle ting ved simpelthen at vente længe nok. Nogle gange så venter vi bare til folk bliver gamle og dør, og så tager vi deres ting. Og så tænker folk, de var døde alligevel. Men så skal man også sidde i et bur meget lang tid. Ja, nogle gange skal du sætte dig måske i en 10-15 år og vente på, at der er en gammel dame, der dør. Ja. Men nu ser du noget interessant, jeg er nødt til at spørge ind til her. Det er, at du sagde, at I nogle gange, kun nogle gange, få gange, har været nødt til at dræbe forældrene for at stjæle børnene. Ja. Men det er jo nødt til at få ud, I er jo nødt til at få det til at synes om, at det er fugle, der har gjort det. Ja, vi skal hakke dem, ellers så virker det ikke. Men det er jo der, hvor nogle gange, så du kan godt maskere det, og det ser ud, som om du er døde, og så er fuglen blevet sulten, og så har den ædt den gamle dame. Ædt forældrene, ja. Fordi de var døde alligevel. Ja, ja, ja. Det var døde af naturlige årsager. Så begge forældrene er døde af naturlige årsager? Døde af naturlige årsager, bagefter hakket af fugle. Ja. Det kan man godt. Okay, og det er sket nogle gange, simpelthen. Ja, det er sket flere gange. Men jeg ved ikke, nu har der jo lige været corona, og mange af os har svært ved at tjene til dagen og vejen. Og jeg ved, Sonny, du har haft en del at lave i forhold til alle os andre, men er det her en måde at supplere sin indkomst på? Ja, det er en rigtig god mulighed. Altså, jeg har jo også haft det der med at stjæle ure, men det synes jeg har været svært ved coronaen, fordi så har folk gået i en stor bue rundt om. Og når jeg stjæler, det er svært at komme tæt på dem, og med at spritte her, du ved, så har jeg sådan ligesom spredt på deres håndled, og så har man mærket, at fordi jeg skulle lige spritte deres ure af, for man ved ikke, om der har været... Nej. Og så har de mærket det her, og så må jeg sådan kamuflere det et nys af tyv, og så sprøjte det hen på hånden der, men... Så de troede, det var snot, simpelthen? Ja, men så prøvede jeg at blande det her sprit op, men det var sprit, ikke? Sprit op med noget vaseline, sådan så ud også kunne glide bedre af, og sådan noget, men jeg synes, det har været komplekst, men hvis nu man er en fugl, og man kan smøre det på vingen eller sådan noget, så så mærker den jo ikke, hvis det er sådan tør. Nej. Jeg sidder bare lige og tænker, at det... Ja, fordi altså, jeg husker, vi har jo tidligere snakket om, hvad det er for nogle ting, I stjæler for folk. Ja. Og jeg husker det ikke som værende, og det kan godt være, jeg husker forkert her, men jeg husker det ikke som værende egentlig penge, I stjæler. Nej, men det er alt muligt. Det kan også være deres møbler, og hvis de har... hvis de har det noget brød under, eller noget pølse eller noget pålæg, ja, for eksempel, ja, pålæg. At de har et stort pålægsbord med ost og pølse, så kan vi godt finde på ligesom at komme ind og tage det, fordi vi er sultne. Er der nogensinde sket, at folk er gået forbi, når I er i gang med at tømme sådan et hus, der er drengene? Ja. Det er jo noget af et syn, når man sådan kommer gående med hunden på en villavej, og en hårde, hvor mange er I så ude og tømme? Så kan vi være 65 storke, jo, altså, som er ved at tømme... Bære en sofa og et flyl ud i en lastbil. Ja, der er kostymer på, mens I er ved at tømme, eller hvad? Ja, vi skal jo opretholde illusionen om, at vi er fugle, jo. Ja.
som bærer på møbler. Som bærer på møbler, kunne man lave et flyttefirma, der ligesom havde altså fugleflytning, eller hvad kunne vi kalde det? Så det ligesom var... Nå, men jeg tror ikke, I er interesseret i for, som sådan, at flytte for folk. Det er mere, nej, vi er ikke interesseret i at flytte for folk. Vi skal flytte fra deres hjem, hjem til os jo. Nå, men det var mere, hvis nu man så jer på gaden, og om der så var en... En, altså, du ved, så ret så man de her fugle, der... Altså, du... Som et skalkeskjul. Yes, ja, lige sådan præcis. Sådan en dækhistorie. Ja. Jeg tror ikke, folk vil tro på, at fugle var flyttemænd. Jeg tror, det er for lejlighed, simpelthen. Jeg tror ikke... Ja, men vi kan jo arbejde ud i og sige, at det kunne også være at skabe en ny myte om storken, for eksempel, og sige, at storken kommer med babyer. Og går med anlægget. Og går med baby også. Ja, altså, hvis du har en baby, så kan vi også gå med den. Ja, ja. Så eller, man kan ikke helt stole på, at storken. Eller gå med dit nye køleskab. Ja. Den kan vi også flyve med. Ja, men her til sidst, du ikke lige høre, hvordan har I klaret under corona? Jamen, jeg har tabt mig omkring 25 gram, så jeg kan være i et majsekostyme. Hele 25 gram? Jeg bliver meget tynd. For det er svært at lave røve folk, når de hele tiden er hjemme jo. Ja. Så er det jo nærmest over i et hjemmerøveri. Og det her, der er en anden strafferamme på. Mm-hmm. Så det har været vældig svært, vil jeg sige. Må høre, 25 gram, det er en chat. Hvad har du gjort for at tabe 25? Men for 25? En fugle er det en stor chat. Ja, hvad har du gjort for for jeg kunne også godt trænge til at tabe mig, i hvert fald 25 gram. Ja. Hvordan taber man 25 gram? Hvad har du gjort? Jamen, jeg har fløjt fra hus til hus, uden at spise noget, jo. Uden at spise noget? Ja, vi har været sultne, jo. Vi har jo aldrig ringene, de jo ikke. Vi har jo ikke kunnet stjæle noget. Nej. Alle folk har været hjemsendte, jo. De sidder hjemme på deres hjemmekontor, og man tænker, nu går jeg ind, og så stjæler jeg din laptop. Men det er de glade ved. De bare tænker, jamen, så kan jeg jo ikke arbejde i dig. Nej. Altså, så vi har stjålet, vi er nødt til at bryde ind hos folk, mens de er der, og det er meget besværligt. Har I været nødt til at tage gidsler nogensinde? Ja, vi har taget det gidsler nogle gange, og ligesom sige, prøv at høre, du får ikke din far igen, med mindre du har ostepølser, eller måske en sillemad, eller noget. Ja. Så vi tager gidsler nogle gange og holder dem i et par år. Men det er meget svært. Det er svært at skrive hjemme i røverreden, er det korrekt? Ja, det er hjemme i røverreden. Hjemme i redden. Ja. Så har vi folk siddende i redden. Men det er svært at skrive brev med fugleklør. Er det det? Ja, det er det. Men, fuglefingre er skabt til at holde fast. Holde fast. Ikke til at skrive. Men mindre det er en anden fugl, selvfølgelig. De er lavet til at padle, ikke? Arnefødder er meget endnu dårligere til det, vil jeg sige. Ja, jeg vil sige, der er ikke nogen fuglefødder, der på den måde er lavet til at skrive. Nej. Men fjerne kan man jo godt bruge, sådan en gåsefjer kan man godt bruge til at skrive med, hvis man kunne holde den, ikke? Ja, det kan du sige. Ja, jamen, så Sonny, hvis du skal have et job her hos Mikke, altså, hvad har du brug for? Hvad er dit krav? Jeg tror, jeg går meget op i hygiejne, så jeg tror, det er vigtigt, hvis jeg ligesom... I skider ikke sådan over det hele, vel? Nej, primært på forbipasserende, når vi flyver. Okay. Men ellers ikke, nej. Altså, jeg har jo ikke prøvet det før. Er det også noget, jeg skal kunne? Er det at skide på? Jeg er jo ikke en fugl, jo. Altså, det er mega, han er jo et menneske, ikke? Ja. Jeg er jo et menneske. Men I skal jo opretholde illusionen om at være fugle, ikke? Ja, det er klart. Så jeg kan forstå, hvad... Vi træner hele tiden. Ja, jeg kan forstå, hvad Sonny siger. Men altså, jeg er vel nødt til at sidde og skide på biler og sådan noget engang, ikke? Ja. Men det er kun for at øve. Det er for at øve det, simpelthen. Ja, ja. Men når man er på arbejde, så skal man jo også bare blive i det. Altså, så... Ja, det er klart. Det er jo ikke noget, man sidder i buret og siger, kan jeg lige komme ud og... Der skal du skide. Ja, der skal du skide. Ja, det er rigtigt. Det er klart. Der er du nødt til at skide i bakken ellers. Ellers, at hvis du har haft en kakadu i omkring 2 år, og den ikke har skidt, så begynder folk at blive mistænksomme. Ja. Tænker, at den bliver tykkere og tykkere, den fugl. Ja, ja. Men hvad gør vi for, at... Fordi hvis nu der ligger en menneskelort i buret, vil de så ikke tænke, det er mærkeligt. Ja, det er en god pointe, fordi altså, I skider vel menneskelort stadig. Ja, men når eller... først er du på den stramme diæt af fuglefrø, okay. så bliver det ligesom... Så bliver det mere fugleagtigt, det der kommer ud i den anden. Jo. Ja, okay. Men det kræver altså, at du skal have din kost skal skiftes til fuglefrø. Jeg ved ikke, om det er noget, du er interesseret i overhovedet. Altså. Jo, det kan jeg godt tænke mig at prøve. Bare. Ja. Nå, okay. Jamen, det lyder godt. Jamen, altså, Mikke, det kan være, du har en aftale her. Vi har en mulighed for at få helt nyt frisk blod ind. Ja, du har frisk blod med også, ikke? Jo, det er jo. Jeg er jo deltidsvampyr. Nå, men det er superspændende. Det lyder godt. Det er, fordi så kan din røverklan jo... Måske kan du underkøbet trække dig tilbage på et tidspunkt. Jamen, det vil jeg meget gerne trække mig tilbage. Bare sidde i redden og sidde der. Ja. Så det glæder vi os til. Det vil lyde godt. Nå, men som det allersidste ting, jeg vil gerne høre. Hvad er dit otium så? Hvad har du planlagt for dit otium?
og jeg skal spise sukker. Sukkerknaller. Ja. Jeg har allerede sparet omkring 4.000 kilo sukker op. 4.000 kilo? Ja. Er det nogenlunde det samme som 4 tons? Ja, det er omkring det samme. Ja. Men sukker er mere, fylder mere. Ja. End, en andre ton. Ja, en andre ton. Så det, vi skal spise sukker. Du skal leve det søde liv, kan man sige. Og fløjte jo, ja, ja. Altså, og hygge os. Nej, det lyder simpelthen så hyggeligt, det der. Der er jo flyv syd på. Ja, ja. Flyv tilbage igen. Og du tager på træk også? Ja, ja, jeg tager på træk. Altså, I trækker også? Ja, vi tager på træk jo. Ja, ja. Din trækkedreng er det så jo, kan jeg regne ud. Ja, det er min trækkedreng. Ja, ja. Som tager syd på og tilbage igen. Så er syd på. Jeg håber, der er alt det bedste, Mikke. Du har været i gang i mange, mange år. Ja, det har været et langt liv. Det har været et langt liv. Ja. Og jeg håber måske også, der kommer til at ske noget med Sonny og Mikke. Det kan være, at du kommer til at overtage dynastiet på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker allerede slogan, vi stjæler alt, og vi er fløjtende ligeglade. Hører du der? Nej, det er jo poesi, det her. Det er poesi. Det er som fuglefløjt for mine ører, det der. Og som vi ved, så skal 20-bander jo have et slogan i hvert fald. Ja, det vil man sige. Tusind tak, fordi I gad at komme. Og så vil jeg sige til dig derude, hvis du sidder derude og har et par børn, og du er inden for asfaltafstand af København, så skal du tage dig ind, og så skal du på lørdag og søndag og helligdag, hele maj måned, tage ind og se, hvad hedder showsen egentlig? Kan du huske det, Sonny? Hvad hedder jeres shows? Familieshow. Familieshow hedder det bare det. Inden på Comedy Zoo. Og så se en helvedes masse impro, stand-up, rap og tryl. Og så tror jeg ikke, jeg har glemt noget. Har jeg glemt noget, Sonny? Nej. Nå, jamen tak til jer. Tak, fordi I gad at komme. Moin, moin. Kan I have det? Ha' det bra. Ha' det hyggeligt. Ha' det bra. That is all. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.